Prøv lige komme herop en gang. Vi har lovet, at vi skal ikke være mere sjove på bekostning af lovpakke 2B. Hvorfor er det, vi ikke skal være det? Det er jo fordi lovpakken, det er en stor joke. Nå, Trine. Vi har faktisk en lille overraskelse til dig. Og det er fordi, vi har inviteret din mest irriterende patient. Det er ham, der altid kommer fredag eftermiddag 3:45 og vil have lidt tramadol. Du ved godt, hvem det er, ikke? Ja. Det er også en patient, som sekretariatet har forbudt os at sende op på scenen. Og det er simpelthen fordi, de vil ikke have nogen på scenen, der bærer fodlænke. Så byd velkommen til Poya Aram! Yalla! Tusind tak, venner! Tusind tak til Jonas og Thomas for en fantastisk parakonference. Lad os give en kæmpe hånd. Godt stykke arbejde. Jonas og Thomas, I er almen medicin svar på Beavis and Butthead. I må lige finde ud af, hvem der er hvem mellem jer. I har en praksis sammen. Gud hjælp jeres patienter. Herregud, her kommer et råd, I ikke har bedt om. Det er faktisk et råd til alle sammen. De råd, som folk ikke beder om, det elsker det. Hvis I fortæller et par mindre sjovfle vittigheder, så måske får I et par færre klagesager. Bare et råd herfra. Det kan være, der hænger sammen. Tusind tak til Trine for en fantastisk inspirerende tale. Jeg har pakket politidragten med, men vi kan snakke om det. Det er noget rollespil. Jeg fik æren at bruge nogle minutter til at dele mine tanker med jer, og det er jeg meget taknemmelig for. Mit navn er Poya. Jeg plejer at sige til nogle patienter, det er Poya. Ligesom soja, bare med et P. Eller hvad man kalder for soja. På spansk, så betyder det tissemand. På portugisisk betyder det lille lort. Så samlet set, så bliver det lille lort et tissemand. Det har også givet nogle klagesager. Det er meget heldigt, men det er det hele værd. Som vi har hørt til en af dagens sessioner med Michael. Hvor er du henne? Michael? Nå, det handler om AI. Han gad ikke. Så brugte jeg også AI til at hjælpe mig med nogle vittigheder. Giv mig 10 vittigheder om almen medicin. Jeg fik 10 vittigheder. Ikke en eneste var sjov. Det var ikke sådan, jeg havde forventet, at jeg skulle grine højt af skærmen. Men i det mindste den der, hvor man sådan puster lidt hurtigt ud af næsen, sådan. Ingen luft. Jeg holdt nærmest vejret, det var så ikke sjovt. Men på trods af det, efter hver vittighed, så skrev jeg ha, og lavede sådan emoji med skæve ansigt og sådan tårer, der render ud af øjnene. Fordi, når robotterne tager over og skyder os en efter en, når det er min tur, så kommer en af robotterne til at råbe, hov, vent! Ikke ham. Han grint af mine vittigheder. Jeg vil også lægge fokus på lovforslaget. Det er det største, som er sket. Jeg har været en smule fagpolitisk aktiv tidligere, men overhovedet ikke noget i det her. Jeg gad virkelig godt være med bag det lukkede døre og se, hvad der foregår i det her forhandlinger med PLO og regionerne. Og i min fantasi er det sådan her. Jørgen, du sidder der, og du har sikkert nogen med. Og på den anden side sidder regionsformændene. Er det ikke lidt sådan, vi er sikker på? Nej, du... Men det er det. Hvad for noget? Det er slet ikke med. Godt. Vi lader som om, det er, jeg har ret. Jeg sagde, jeg kan ikke styre på det her. Nogen fra regionen sidder der, og så er det ligesom fodbold, nogen starter i. Så det starter, man siger, vi har brug for, at almen praksis påtager sig flere opgaver fra sekundærsektoren. Jørgen, det nu er svarrelevant, at tallene fra trivselsundersøgelsen viser jo, at knap halvdelen af os føler os udbrændte,
Og hvis vi påtager os flere opgaver, så risikerer vi, at der bliver flere, eller måske alle. Og regionsformand, eller hvem der nu er, det er mystiske øjlemennesker, hvem det er, samler sig i en rund ring, og så slår hovedet sammen og visker. Hvad det er svar. Det er en risiko, vi er villige at tage. Okay, Jørgen siger, jamen hvis det skal overhovedet komme på tale, så skal vi have nogle flere midler, så vi kan ansætte personale til at aflaste os. Det laver deres lille ring igen. Nej. Så bliver Jørgen lidt eller Gellerup-parken og siger, prøv lige at høre, mand! Det duer ikke, det der, mand! Så bliver regionerne lidt bange. Og det siger, mor! Det er mor Mette. Ikke? Folketinget, så kommer lovforslaget. Men PLO, det har kort op i ærmet. Jeg råber, far! Far? Far? Far, han gik ud for at købe noget mælk i 2013, og han kom aldrig tilbage. Vi kan grine eller græde af det. Vi laver en blanding. Gud. Jonas sagde, at hvis jeg kører over tiden, så vil han ikke gøre som PhD-koppen og vise rødt kort eller gult kort. Han vil vise en tissemand. Og det der vil være den halvspist storumbrule. Det er godt. Sorry. Jeg var hellere rundt af en Thomas viser sige, og det ligner måske en pizzabrød. Jeg er ikke helt sikker. I tråd med det tema, så vil jeg nemlig snakke om gynækologer. For det sidste år, eller i år, så skete der noget, som vi som almenlæger opfatter som noget uretfærdigt. Gynækologerne fik en takst for at gennemgå HRT-behandling med deres patienter. Og det synes vi er lidt uretfærdigt. Det har vi gjort i al sin tid for en almindelig konsttakst, 140 kroner. Nu får det en konsttakst plus en ekstra ydelse, fordi det er ekstra svært for det. Men I bliver overrasket, at jeg faktisk kommer til at forsvare gynækologerne. Fordi deres arbejde er rigtig, rigtig svært. På samme måde, som det er svært for en kok at arbejde. Fordi hele dagen, så kigger det på noget, der er rigtig, rigtig lækkert. Og det får ikke lov til at spise den. Tusind tak for mig, venner! Nu starter festen. Rigtig god aften. Giv en stor hånd til højre! Og nu er bare